Hej og velkommen til dagens episode. I dag vil vi vise jer, hvordan man bygger noget middelalder Minecraft. Det, hvis I så sidste episode, som blev meget kort, så husker I sikkert. At vi fik lavet det her hus, eller vi vidste bare lidt. Men jeg har besluttet mig for at gå kreativ, fordi så tager det så lang tid. Okay, jeg ved godt, det ser lidt mærkeligt ud, og det er det også. Man skal først få frem finde. Okay, jeg tror, det er godt. Og det var ret så irriterende. Okay, jeg tror, vi bygger den her. Først. Nej. Så bygger vi den. Okay, jeg tror lige, jeg tager en lårblok. Det er en græsblok. Til at starte med, skal vi bruge nogle af de her sten. Jeg håber, I ser dem. Det er dem, jeg står med i hånden lige nu. Så jeg tror, jeg så dem. Og så... Det er lidt meget, men... Okay, det er surfisk, så det skal vi ikke have. Okay, mursten. Okay, vi skal... jeg glemte noget. Vi skal også bruge den her. Okay. Så at starte med, vi viser bare... Man skal til at starte med, så skal man, hvis man gør, lige starte bare med at lave det på tværs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og den skal også være 7 blokke høj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg håber, det er sådan her. Skal se ud, og så bare prøve at få det til at se godt ud. Så sætter man bare sådan. Åh, jeg kommer til at gøre det lidt forkert. Det gør ikke noget. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, jeg kan godt se, hvad jeg ser med. Så nu er det der igen. Jeg ved godt, det er lidt snyder på det, men teknisk set gør vi det bare for, at vi ikke skal sove. Så man kan se, at pokkers. Det var også lidt snyderi, men... Med 3, 4, 5. 6, 7. Den skal vi lade. Åh, I må meget gerne se lidt gang. Bare så jeg kan se. Fordi nogle gange så sker der desværre de uheld. At der altid er et eller andet i vejen, når jeg skal optage. Okay. 2, 3, 4. Der er 7 blok her den vej. Skal vi så begynde på det næste? Vi skal desværre bruge lidt mere. Trappe, bum bum bum. Bare for at få det til at se lidt gulere ud. I starten, lige nu ligner det bare en portal. Det kan man også være det til, men man bestemmer helt selv. Jeg håber virkelig, at jeg kan lide den. Hvis I forstår det, så er min første Minecraft-video. Ja, det kan godt være, at det ikke bliver så godt. Jeg har også prøvet at gøre en anden video, men den vil jeg tænke, at den ikke er god. Vi starter med at gøre ydermuren. Det her, man kan sige det sådan. Det tror jeg godt, man kan. 3. 2, 3, 4, 5, 6. Og så 7. Vi ser ukurrende. Man skal huske... I midten, så sætter man ikke sådan noget. Det giver lige bare lidt godt. Vi ved. 1, 2, der er der kun en blok imellem her. Okay, så var det lidt forkert. Nå ja, det er sådan. Undskyld, jeg er lidt stadigvæk i 1.
første gang, jeg prøver at spille Minecraft. Så jeg har jo prøvet det før, men I forstår godt, hvad jeg mener, håber jeg. Ja, altså. Jeg kan jo ikke sige, at I skal forstå, hvad jeg mener. Ikke også drikker jeg? Det kan jeg jo ikke rigtig sige. Det kan man jo ikke rigtig. Det kan godt være, at det er svært at lave. Det er mega svært at lave i livet, men i kreativ. Hvis du gerne vil lave middelalder, så er det ikke middelalderby, så er det et godt sted at starte. Det er nemlig ikke helt vildt svært. Hvis er det forstår. Det håber jeg ikke. Man skal bare blive ved med det. Øvelse går mester, og til sidst bliver det også mega flot. Det kan godt være, at der kommer lidt bøv med det, men det må man. Ej, jeg tror lige, jeg sætter på pause. Nej, det går jeg ikke. Jeg venter. Nu har vi nogenlunde ved at bygge grundstedet til det der. Og så, man bestemmer ikke i seng, hvad grunden skal være. Bygget af mening, nu gør jeg bare for det her. Hvis du er liv, så skal du nok bygge det her ikke så svært. Bare skal jeg ikke. Og kan du senere skifte ud. Bare tip. Men det er ok svært. Gør det her. Jeg har set. Okay, nu har vi indtil videre lavet ydermøren, så skal vi til at bruge det bagse. Det er sådan noget, som at der giver det sidste hold på værket. Okay. Ja, det ser jo fint ud, faktisk. Åh, rigtig fint. Så skal vi sætte det der. Jeg sætter lige en pause. Og velkommen igen. Okay, jeg skal lige have rettet op på det der. Det var min. Okay. Se. Ja, man kan bare bygge sådan en. Det er et kognitivt skudehul. Men jeg kan jo gå godt lide det. Fordi det er sjovt at skyde af, og det ser fedt ud. Og man kan lige gøre sådan en, hvis man synes, at det skal være bedre. Sådan gør jeg bare, så ser det også lidt sej op. Man skal også huske at være rundt i hjørnet her. Bare så I husker det. Okay, så sætter vi den der. Så sætter vi den her. Og det der vil stige nok. Det der vil stige nok bedst til en blok. Ja, det er vist det samme. Det er også det, ja, det er det helt klart det samme. Det kan godt være, at jeg jammer lidt, men det må jeg meget på. Jeg kommer til at bygge den forkerte materiale, så kan jeg forstå det. Det er så super fedest ud, hvis man bygger det af det her. Det er sådan et rigtig godt hjørnetårn. Det kan godt være, at det er svært, synes jeg er svært ud, men det er det overhovedet ikke. Det er faktisk ret let, hvis man tænker over. Så skal der ikke så meget arbejde til. I hvert fald ikke i forhold til det, jeg vil vise senere hen. Der kan man godt se, der er der alligevel noget. Ja, der er der alligevel forskel på det her. Det kan godt være, at I slet ikke har set huset, men det er altså der, vi bor. Altså, bare info. Vigtig hvide, ligegyldig info. Nej, det var faktisk ret vigtigt. Ups, jeg har lige været vist lidt af personspænder. Nej, det gør jeg ikke. Okay, det her jeg ser lidt bare. Ja. Se. Nu har vi bygget skud. Jeg gør lige det her, fordi så kan man lige hup. Så er man lidt højere ud. Og dem der er udenfor, hvis der skulle komme ind. Jeg kan ikke komme ind. Det er kun edderkopper også, så dem skal man også passe på. De kan ikke godt forstå. Hvorfor? Men det bedste man kan gøre er, ja, det er lidt svært at lave det, så man kan lave en gang, min er, man skal lave en gang. Så det laver vi altså, vi laver en gang. Ja. Okay, det var herfra vi har reddet ud, ikke? Så laver vi en gang.
Jeg kan ikke lige huske det. Nej, det var ikke herfra, vi har fået. Så det herop. Okay. Det er bedst, hvis man gør gangen til sidst. Og den her gang gør den i... Okay. Jeg kan vise jer, når jeg er færdig. Så i starten, der bygger vi bare det her. Meningen er, at det skal være sådan et noget andet lækkerfæstning. Men det er sådan en mops. Mops, de kan ikke nå dig, men du kan bare skyde dem. Og det er jo meget godt. Men det bedste er, når vi har bygget toppen, det er det, faktisk det bedste. Det er det bedste sted at skyde dem, fordi der kan kun skeletter og brænde der. Edderkopperne kan ikke kravle op ad stierne, så det er... Okay, jeg tror, jeg indstiller til dag igen. Det går ret stærkt. Så. Bare kig ordentligt efter. Nu har vi en lille konstruktion af en kongekrone. Det er også noget, man kan se i glasbrødder. Yep, det vil sige, så vi sætter den der. Ja, det passer. Okay, det er så jeg har en instruktion. Meningen var, at jeg skulle live, men den gad ikke sende. Der var ikke noget signal, så det prøvede jeg engang. Så det vendte med at bare blive en optagelse. Det er mega fedt! Ja, det første, der røg ro. Jeg ser det her. Og jeg lige nu snakker til alle mine abonnenter. Og jeg har ikke så mange, så det er alligevel en stor ære. Ja, det er en stor ære at have abonnenter overhovedet. Jeg startede faktisk med 8. Og der er ja, jeg startede faktisk med 1. Okay, det var lidt dumt. Jeg tror, det er sådan her, det skal være. Ej, der skal jo først sådan en her. Og jeg har glemt stigen, den skal vi lige huske. Husk stigen. Man skal helst bare finde et hjørne af det. Fæstningen. Det kan godt være, den er lidt lille, men... Det er heller ikke en fæstning, men der er min, som er bo i. Ja, man kan godt, men så skal man bygge den lidt anderledes. Okay, jeg kommer til at sætte det. Okay. Okay, vi kigger lige. Jeg tror faktisk, det er her. Det ser fedest ud med træ. Jeg tager planker og grantræ. Hvis at man vil være helt... Ej, jeg vil hellere være helt... Hvis at du vil være helt vildt... Sådan... Rigtig... Hvis du vil være rigtig engageret, så skal du bygge det her. Det. Det er noget, der vil noget. Det er... sindssygt svært materiale, hvis du ikke bor i en gratis skov. Derfor er det også ret sjældent. Og så det ser også ok godt ud. Man kan selvfølgelig også bygge det noget andet. Jeg vil bare det. Så sætter vi det der. Det kan godt være, at lige nu ser det ikke ud af meget, men tro mig, det bliver meget. Og sig mig, at jeg ikke bestemt der. Ja. Okay, jeg vidste ikke, der også var tårten, regn og plot. Okay, og så skal det også være det. Så. Så det var virkelig, det er lidt irriterende, når der er tårten. Det gør det ret svært at se. Men som I kan se, har vi nu. Og det er faktisk bedst, hvis at det er så okus ud, hvis at det er noget af. Man kan også gøre det indvendigt, men jeg venter bare. Jeg gør det bare herop. Det ser sejere ud. Ja, det synes jeg. Man kan også gøre... Det herover kan der også bare være... Altså kun hvis man har lyst, kan der også bare være det, der bliver. Det ser bare federe ud her, fordi der bruger du ikke der så mange materialer, og det ser, man kan ikke se forskel på, når man kommer der ind i den. Og meningen er jo bare, at man skal se. Det er jo bare det, der er meningen. Har jeg ikke ret? Det er bare meningen. Og jeg har lidt på mig, men vi går bare videre.
Det så har det okay godt ud. Man kan også gøre det sådan, at edderkopper ikke kan komme ud op. Lige nu har jeg bare gjort det meget lidt. I starten, vi er snart allerede færdige, så tror jeg, at jeg slutter videoen af. Det kan godt være, at vi gør en anden nu. Jeg forsker mere. Jeg tror bare, at vi gør en anden nu. Men se. Jeg har bare lavet noget hurtigt. Min er helst skal være sten. Det er lettest at lave i kreativ, men hvis at du vil være en, der tryharder og vil være i overlevelse, så er det også ret let. Altså, det er ikke så svært som nogle af de andre bygninger og mekanismer, jeg vil vise jer. Det her er bare den første. Det er sådan en begynder ting. Det er det letteste, jeg har. Så nyd det, så længe I kan. Jeg tror, det bliver sværere. Meget sværere. Og der er endda nogen, som jeg lige skal prøve, før jeg kan finde ud af dem. Så det. Jeg kan ikke helt huske, om jeg har sagt hej og velkommen til den her video. Det tror jeg, jeg har, men jeg siger bare en gang til. Hej, og endnu en gang velkommen til den her video. Der er rigtig glad for, at I ser med, men der er jo. Ja. Det var ikke så meningen helt. Jeg er rigtig glad. Nå, men tak. Tak fordi I ser med. Okay. Se, nu har vi det sidste detalje. De er de sværeste. Hvis at man sætter dem her. Okay, nu begynder vi på det allersværeste. Nu skal vi til at bruge. Okay, det var forkert, at jeg brugte det her. Vi skal bruge noget andet. Noget hegn. Jeg ved ikke om, måske skulle vi bare bruge en mørke støv. Jeg tager bare en særlig højt. Det er også okay. Cool nok. Det er cool nok, men alligevel. Det kunne blive cool over. Det ser sejest ud, hvis du gerne vil have det helt uansageligt, så skal det se sådan her ud. Tror jeg det. Jeg er ikke helt sikker. Lige, okay, det skal se. Det her er ikke meget fint. Det er jo fint. Det er faktisk rigtig godt lavet. Den kom forkert. Så skal man tage det her. Det er bare for at sikre sig, at edderkopperne ikke klatrer op. Man kan jo ikke. Det er svært at forsvare sig, hvis edderkopperne angriber. Heldigvis kan de ikke klatre på hovedet, og så klatre andre vides. Ellers vil der er rimelig fortabt. Lad os lige se, hvor godt vi kan se, hvor godt det kan klare et angreb. Hvis at jeg spawner noget Widow'en, men så skal vi have lidt mere. Og fordi det er Widow'en, den er sindssyg. Det kan jeg godt sige, ja. Den skal man ikke lægge sig med. Ikke for tidligt i hvert fald. Ikke for tidligt. Og den vil jeg altså besejre med i liv, så. Det er derfor. Der vil jeg også gerne have en bind med. Problemet er bare, at den stue, jeg sidder på, der skal vinden sidde på, så det er noget af et problem. Det finder vi. Og okay, så regner det igen. Ja, det kunne jeg se. Jeg sagde mig selv. Nej, nu tog den. Okay, nu er det klart, og nu er det. Tak. Det var ret irriterende. Og måske skulle jeg ikke være så klus. Jeg hader bare torden. Man kan ikke høre, hvad jeg siger. Okay, for at lægge en sidste hånd på værket. Der kan også vise andre former, man kan gøre, men det her er bare det første, jeg laver. For at lægge en sidste hånd på værket, så vil jeg lige finde en fakkel.
Og så sådan der. Jeg kan vise jer, hvordan jeg kan tage, hvis at jeg så har lyst. Fordi så hvis det regner, så kan man bedre se. Det er fedt at stå regn, fordi der er... Der er vist... jeg har hørt et eller andet, men jeg håber... Eller jeg har faktisk hørt noget. Det kan godt være. Jeg tror, det er noget, men alligevel, hvad nu hvis det passer. Så er det farligt. Et monster, der kommer med regnen. Og det er farligt. Det regner tit. Kan I se, hvad jeg mener? Kan I det? Kan I? Kan I se, hvad jeg mener? At det er meget farligt. Men derfor tror jeg lige, at jeg vil tage. Men I siger til, hvis at I kan lide det. Og jeg kan også lave hegn, hvis I gerne vil have det. Jeg tror bare, jeg laver. Det her er sjovt. Jeg tror bare, jeg laver... Arh, jeg skal udvække det hele. Så det, jeg kan vise jer, hvordan jeg gør tag en anden gang, altså. Nej, man laver det her. Det er bedst, du kan bruge, er et hegn. Så det finder vi lige. Hegn. Det er bedst, man kan bruge en hegn. Og de skal kun være herude. Fordi der kan man alligevel ikke se bakkerne. Det kan I nok forstå. Man kan selv bestemme, hvor højt det skal være. Der har jeg gjort noget. Her har jeg bestemt noget. Så. Indtil videre. Desværre er at få lavet en indgang. Men jeg kan vise jer lidt senere, når jeg er færdig med taget. Det er faktisk ret let at lave. Jeg bestemmer, at min kun skal være 2 høj. Nej, 3, for ellers er der ikke plads til gangen. Normalt så skal man lave en gang. Man kan også lave en underjordisk gang, men det har jeg valgt ikke at lave, fordi det tager for lang tid. Og man bestemmer faktisk lige selv, hvad man vil have. Som ja. Der vil i hvert fald have sådan en her. Og fordi det ser cool ud. Næste gang kan jeg vise jer, hvordan man laver en anden en. Eller noget andet. Jeg kan også vise jer, hvordan man laver beine. Det er ret spændende. Men i starten, der viser jeg bare, hvordan taget er lavet. Så jeg var gangen, og så kan I få lov at se resultatet. Hvis I, altså, I behøver ikke. Det er kun for sjov. Ja, se, så er det første klaret. Så skal vi bare bruge den her. Og så er den sagt. Det er sat. Så er det ikke klaret. Åh, den kan blive sat forkert. Og så laver man bare. Ja, man bare i hvert fald. Til sidst så bliver taget faktisk ret flot at se på. Man kan hænge noget, eventuelt hvis at man har. Ikke om hvis man er en tryhard overlever, som at der lige har overlevet en eksplosiv creeper. Så ligger der en masse andre monster i nærheden, så ligger der hoveder tilbage. Hvis man sikkert er blevet dræbt, kan det være et stige. Jeg sætter bare fakler, det er det mest normale. Hvis I forstår, hvad jeg mener, om I kan spørge normalt. Selvom at jeg er godt kan medlægger. Og jeg vil gerne være det med, at du ved det. Jeg kæmper virkelig. Også med at have en YouTube-kan. Hvis jeg har. Og se, jeg til sidst her sætter jeg bare sådan en her. Det ser ret cool ud. Så, det er sådan her, min tårn ser ud. Jeg har ikke lavet fakler nu, så der kan, hvis at man har glemmer at lave fakler. Så kan der godt spawn monster. Det skal man huske. Fakler er vigtige. Så nu tager vi en fakkel i hånden. Oh. Så vi sætter bare en der. Se, man kan udsmykke den her side. Så kan jeg lige vise jer rundt. Den første her.
Og sætter vi en fabrik her. Her. Okay, det er nok. Her nu, der sætter vi den her. Og her. Okay, den gemmer lige om lidt. Det er jeg ret glad for. Jeg tænkte, hvis jeg skulle lave det her forfra. Klæder det der. Jeg tror lige, jeg klipper. Nej, jeg vil lige have lavet den helt flot. Så. Det tror jeg. Om lidt. Undskyld, det var bare min far. Jamen, så kan jeg det. Klipper lige lidt. Åh, hej. Og nu er vi blevet til kreativt. Ikke om. Lige ud igen. Nu er vi så først i vores udkigspost. Ingen god. Og vores, jeg ved ikke hvad vi bruger det til. Og vores hund. Og Fido. Fido, Fido. Er du en god Fido? Go Fido. Go Fido. Og så skynder vi os. Vi er optaget, for vi skal også huske at vise det nyeste. Den nye trend her. Ja. Jeg kender det. Men hvis at man bare kan være med at hoppe her, så er det godt nok. Det har taget mange super mange dage, og jeg skal snart lidt ned, så se, det er cool. Jeg har også gjort det hyggeligt andet. Piu, piu. Og jeg skulle tage min bue med. Nå, men I kan se, det her, der er jo god skydeplads. Og så, og det var alt, hvad vi havde i dag. Jeg skal lige op, så jeg kan få et rigtigt sted. Okay. Så siger vi hej. Tak fordi I så den her video. Vi må meget gerne smide like og subscribe. Farvel. Du.